Hej og velkommen til den her video. I dag laver jeg en storytime om et meet and greet med Rasmus Sebak. Simpelthen. Yes, så lad os bare lige komme til det. Det var i 2015. En septemberdag i 2015 sad jeg på mit værelse herhjemme hos min far. Jeg var lige blevet opereret på grund af en sygdom, jeg havde med mit haleben. Så jeg kunne ikke rigtig lave så meget, så jeg sad egentlig bare primært i min seng med min computer og var sådan lidt ligeglad med det hele. Min far var på arbejde, og der var sådan kun mig og ham, der boede herhjemme på det tidspunkt. Ja, jeg sad bare alene det meste af dagen og var sådan lidt, hvad fanden skal jeg lave, ikke? Og så kom min far hjem fra arbejde, og han var sådan, kom op til mig og sådan snakkede lidt om, altså hvordan min dag har været, og hvad jeg har lavet og sådan noget. Og så nævner han for mig, at ANR havde en konkurrence kørende, hvor man sådan kunne vinde et meet and greet med Rasmus Sebak i morgenradio. Og jeg var bare sådan, jamen, hvordan melder jeg mig til og sådan noget? Og min far, han hjalp mig sådan lidt med det. Og så siger jeg ligesom ikke rigtig videre over det. To dage efter, så ringer, er der et nummer, der ringer til mig. Og i mellemtiden har jeg sådan meldt mig til 3 gange, fordi jeg ville være sikker på, at jeg ligesom kom med. Så jeg har bare været inde og indtastet alle mulige oplysninger sådan 3 gange. Og det her skjult nummer ringer så til mig, og jeg er bare sådan lidt, hej, det er Cecilie, og så det. Stemme i den anden er sådan en kvinde. Det viser sig, at det er Anne Kaiser fra det, der hedder Morgen, eller det hedder det så stadigvæk, men ja. Anne Kaiser fra Morgenkøerne på ANR ringer så til mig og spørger mig sådan først og fremmest, om jeg har lyst til ligesom at være med i den her semifinale i den her konkurrence, det her meet and greet. Og jeg er sådan lidt, jamen det vil jeg selvfølgelig gerne. Og jeg bliver mega glad, og så er jeg ligesom med i den her semifinale og skal sådan være med i radioen. Sådan, jeg skulle, de ringede så til mig, det var en fredag, hun ringede omkring det her, og jeg skulle sådan være med. Nej. Hun ringede til mig en torsdag, jeg skulle så være med i radioen sådan dagen efter, sådan om morgenen, og så ringede de sådan til mig igen. Jeg tror, der var en 7:30 tiden, jeg skulle være med. Jeg kan ikke huske tidspunktet. Okay, jeg kan bare huske, at jeg skulle være med sådan morgenen efter. Og jeg var mega glad, fordi jeg måtte sådan være med i den her konkurrence her, så jeg kan bare huske, at jeg skrev til min far, jeg skal være med i semifinalen på det her. Og da det så blev sådan dagen efter, så ringede de jo så til mig, og jeg var lige vågnet, så jeg var sådan et, ja, så de ringede til mig, og så skulle jeg sådan dyste mod en anden tilhænger af Rasmus Sebak, hvis man kan kalde det det. Det gik skide fucking godt for mig. Det vi egentlig skulle, det var sådan, vi fik en masse spørgsmål om Rasmus, som han selv havde siddet og lavet sammen med hans manager. Og dem skulle så svare på, og så den, der så havde flest rigtige, skulle så, altså, havde så ligesom vundet, ikke? Og den fan, jeg var op imod, vidste, altså, tror hun svarede rigtigt på 1 spørgsmål, og alle de andre spørgsmål, hun egentlig fik, dem svarede jeg på, og så dem fik jeg også sådan rigtigt i. Så jeg vandt den her runde her, og så gik jeg så videre til finalen, som så var om mandagen, for der var sådan pause i weekenden, der blev der ikke sendt morgenkøderne. Så jeg skulle sådan vente til om mandagen, og jeg var bare sådan helt, fuck mig, hvis jeg vinder den her, så er det sådan tirsdag, jeg skal møde ham og sådan noget, og jeg var sådan, det gør vi. Og jeg deltog egentlig sådan, for at jeg kunne få min kusine med til det her meet and greet, fordi på det tidspunkt havde hun aldrig nogensinde mødt ham, og hun har bare hørt mig sidde og snakke om ham. Så jeg tænkte sådan, hun skal sgu da med. Så mandag morgen, der var jeg hos min mor, fordi jeg sådan, ja, jeg skulle være med min mor der. Og de ringer så til mig igen den her morgen, og min mor, hun sidder inde i stuen. Så jeg kunne sådan sidde og høre min mor, hver gang jeg svarede rigtigt på et spørgsmål. Og det var lidt cringe. Men de ringer så til mig og sådan helt, hey, og godt klaret af de begge to, fordi den anden finalist var selvfølgelig også en, der havde sådan vundet semifinalen mod en anden der. Og godt klaret, at I sådan er kommet hertil, og er I klar til sådan den her runde, og sådan. Jeg tror faktisk, det var Johnny Gade, der læste spørgsmålet op, hvis jeg ikke tager helt fejl. Anyways, han var der i hvert fald også. De her spørgsmål går også skide godt, så vi kommer ud i sudden death spørgsmålene. Og det spørgsmål var sådan ligesom altafgørende. Og spørgsmålet, det lød sådan her. Hvilken plads lå Rasmus Sebaks debutalbum på i Sverige? Og jeg kan bare huske, at jeg sad bare sådan hen i op imod sagde
var det nummer 9, hun sagde. Og så sad jeg sådan et 8 eller 10, fordi skal jeg lige vælge. Og så sidst var der bare et eller andet, der slog mig sådan, okay, prøv at høre. Jeg har lige læst om det her med min kusine i weekenden, så det må sgu da være 10. pladsen. Så jeg sagde sådan, det er 10. pladsen, og så var det bare sådan. Og så trak det lige spændingen jo, fordi så skulle der lige komme reklamer lige dengang, vi sådan begge to havde svaret, og jeg var bare sådan, nej. Så det betød, at i den her reklamepause, så blev vi sat på sådan, vi blev sat på hold, altså sådan pause-agtigt. Så vi skulle sådan sidde og høre noget, altså vi kunne høre de her reklamer, og vi var bare, jeg sad bare, nej, kom nu, jeg vil gerne have at vide, om der sådan, hvem der vinder og sådan noget. Og jeg sad bare, for helvede altså. Altså da reklamen så var slut, så tog jeg så ind igen, og vi var bare sådan, der er en af jer, der har fuldstændig ret. Og jeg sad bare sådan, lad det være mig, lad det være mig, lad det være mig. Og da de så sagde sådan, og det er dig, så siger det så, altså jeg ved ikke, hvad der skete. Og så min mor, hun væltede bare ind ad døren og var sådan, yay, yay. Og jeg sad sådan og var sådan, så begyndte jeg at græde, og så var det sådan helt, at det forhåbentlig glædestårl der, ikke? Og jeg sådan, jo, selvfølgelig. Og så fik jeg så at vide, at jeg skulle møde Rasmus sådan i morgen, altså sådan om tirsdagen i morgenradioen selvfølgelig også. Så min far, han kom sådan ned for at hente mig i Randers. Og da vi sådan var på vej op til jeg skulle være med min faste onkel, fordi det var sådan, min faste skulle køre mig og min kusine ind til det her meet and greet. Da vi så var på vej op til min faste onkel, så får jeg en besked fra en eller anden fra ANR, som ligesom, han skulle bruge nogle oplysninger, for ligesom, man skulle sige sit navn, når man kom. Sådan, så de vidste, at det var det rigtige, der sådan kom ind til det her meet and greet. Så det fik jeg lige ordnet. Og så kom jeg op til min faste onkel og mig og min kusine. Vi snakkede bare hele den her aften omkring altså det her meet and greet og hvordan det skulle være i morgen. Og sådan, vi havde taget sådan, ja, vi skulle begge to have Rasmus' t-shirts på. Og en sådan en hætte, tror jeg, lignende ting på. Sådan en, du ved, der lignede sådan foran. Ja, det giver ingen mening. Lige se det på nogle billeder. Da det så blev sådan den her tirsdag morgen klokken 5. Så stod mig og min kusine op, og så skulle vi ligesom gøre os klar til det her meet and greet. Og alle i huset var sådan set, altså nej, ikke alle, min faster og min fætter og mig og min kusine selvfølgelig var vågen. Så vi stod op og fik gjort os klar, og så kørte vi egentlig afsted. Vi skulle være der sådan 6:15 om morgenen, eller var det der Rasmus han skulle være der? Nej, det var der vi skulle være der, så skulle han være der 7:00, tror jeg det var. Vi kommer sådan hen til det her. Det giver jeg nogen mening. Og så, ligesom, så kom der sådan en fra ANR og hentede os ned ved sådan en dør, så vi ligesom kunne blive lukket ind. Og så skulle vi følge med ham op til det her lokale her, hvor vi skulle møde Rasmus. Og det var sådan inden ved selve radioen. Og mig og min kusine, vi sætter os sådan på sådan en, ja, vi sætter os i hvert fald ned. Og så er der sådan en glasrude sådan bag os, hvor vi ligesom kan se ud på den anden side, hvor der er sådan en. Der var et kontor, jeg tror det var Nordjyske, der havde kontor derude. Og vi sad sådan, fordi vi havde købt nogle gaver til ham. Dem var vi sådan lige ved at finde ud af. Og i det, vi så sidder og nørder med det, så kigger min kusine sådan ud på den anden side. Og så får hun et chok, fordi der står lige pludselig bare en mand på den anden side af den her rode. Jeg kan få huske, det var fucking sjovt. Hun blev sådan helt, han er lige der. Og så kigger jeg får også et chok, og så er jeg bare sådan, oh shit. Og så gik det her meet and greet ellers bare i gang. Så først så sad vi og snakkede ude i det her rum, og vi ligesom er blevet vist ud til. Og bagefter fik vi så lov til sådan at komme ind i det her radiostudie sammen med ham og Johnny Gade og Anne Kajs. Og ja, jeg sagde Johnny Gade. Og det er den Johnny Gade, som I kender fra YouTube. Han var bare lidt mere stille og rolig på det her tidspunkt. Okay, den er virkelig lortekasket, den her. Ja, jeg har stadig min fars gamle grimme kasket på. Den er mega flot. Altså, jeg skal ikke blive forvirret af, at der står. Men det er den Johnny Gade. Ja, vi kommer også ind i radioen sammen med dem. Og så sådan, vi skal bare holde os i baggrunden, vi må ikke larme, når de sådan optager, fordi så kommer vores larm ligesom med i baggrunden. Så vi skulle sådan stå og være helt stille. Og så imens der sådan var reklamepause, så stod mig og min kusine sådan og snakkede meget med Rasmus. Og så kan jeg huske, at de på et tidspunkt, jeg tror det var sådan til sidst i interviewet, hvor de ligesom satte uanset på, fordi det var den single, der var ude lige i den tid. Så vendte Rasmus sådan om til mig og min kusine og var sådan helt, ej, I skal da også dans lige, I kan godt, eller synge med eller sådan et eller andet. Og mig og min kusine, vi kigger mig på en eller anden og sådan lidt, nej. Så kigger Rasmus på mig, så siger det, du kan godt sange, du skal lige synge. Og jeg var sådan, nej, det kommer ikke lige til at ske. Som I nok har bemærket, er der kørt nogle billeder sådan på den her skærm. Billederne er fra det der meet and greet. Jeg synes lige, I skal se mit absolutte yndlingsbillede, men samtidig også det, jeg cringe mest over, hvis jeg har set min, jeg reagerer på mine taggede billeder på Facebook. Der kommer et billede her. Jeg siger, det er virkelig pænt. Kan vi lige blive enige?
Oh my god. Det var virkelig cringe. Yes, yes. Det var sådan det meet and greet, som jeg ligesom har vundet. Og så havde jeg mit første møde med Rasmus var sådan en slags... Nej, det var overhovedet ikke meet and greet. Det var bare et arrangement. Eller kan man kalde det meet and greet? I'm confused. Ja, lad os kalde det et meet and greet, og så det har mit andet vundet meet and greet, og så har jeg ikke vundet andre meet and greets med ham. Så det er mine meet and greets, og så alle andre gange har jeg bare været mega heldig at møde ham sådan efter koncerterne. Jeg ved, hvor backstage er. Så det var sådan set alt for den her video, og den er blevet sådan lidt kort i forhold til, hvad jeg ligesom havde regnet med, men det gør nok heller ikke noget. Jeg tænker, I vil være lidt træt af mig og mine lange videoer. Tak fordi I gad se den her video om mit meet and greet med Rasmus Seebach, og ikke snakke med Johnny Gade. Han var der bare fordi, at han arbejdede der jo ligesom, så det var sådan, det ville være lidt mærkeligt, hvis han ikke var der. Men tak fordi I så med for den her video, og hvis I kunne lide den, må I gerne lige give den et like. Og hvis I ikke kan lide den, så lad være med at gøre noget som helst. Og så husk at subscribe til min kanal, og så ses vi i min næste video. Adios amigos.